Vemmedrup er jo en lille bitte by. Det er en kæmpe fordel, fordi vi kender hinanden. Jeg har skov og har strand tæt på. Køge ligger tæt på, København ligger tæt på. Og det er et super godt sted for børn at vokse op, og det er et super godt sted for ældre at blive ældre. Der er 2 børnehaver, vuggestue, og så er der vores dagplejemødre. Og så starter man jo i skolen, og så er der SFO. Nu har vi en udmærket dagligvarebutik i Rema 1000 deroppe, som har de varer, vi skal bruge. Det er vi glade for. Det er jo et centralt punkt i hele Vemmedrup. Det er jo skole og idrætslivet. Det, der kendetegner vores idrætsforening heroppe i Vemmedrup, det er breddeidrætten. Det er hygge, vi motionerer for sjov, og det sociale ved idrætten, der er det bærende element. Der er jo så badminton, og der er jo hockey, og der er karate, pesance, der er bordtennis, og der er yoga, og også gymnastik. Det er sådan, hvad der er lige i PT. Men vi har en masse idéer i støbeskeen, og så må vi se, om ikke noget af det bærer frugt. Idrætsforeningen her i Vemmedrup, den giver jo rigtig meget socialt samvær. Det er altid dejligt at komme herop og så møde alle ens gode venner. Målet er, at det skal være socialt. Altså det skal være en klub for alle. Vi er en lille klub, dartklubben, hvor vi møder op alle sammen hver gang. Det er rent og skær socialt. Det er ikke hvem der vinder, det er hvem vi kan more os mest over. Jeg træner op til at blive tredjedan i karate, og i dag der underviser jeg faktisk ung voksen. Personligt for mig at være med i den her klub, det er, at man kan give noget videre til de unge mennesker. Fordi altså, sammenholdet hernede er jo rigtig godt, rigtig tæt. Det særlige, vi gør, det er at blive os selv. Og så hele det sociale, altså hele det samlivet med alle de andre afdelinger. Vi går på kryds og på tværs, så det at være en del af et fællesskab. For 10 år siden, der startede vi seniorklubben op, og vi drikker kaffe og strikker, spiller spil. Det giver mig rigtig meget, også socialt samvær. Jeg synes jo, man skal være medlem af en idrætsklub for at lære sine naboer at kende. Den nemmeste måde at blive en del af lokalsamfundet for mig er at være en deltager i idrætslivet eller foreningslivet i den by, man bor i. Jeg er fantastisk glad for at bo i Vemmedrup, og jeg er fantastisk glad for at spille petanque.